Satnam og velkommen. Det er en lille video omkring et forløb, jeg vil lave i august måned på Kundalini Horsens gruppen. Det kommer til at handle om, hvordan vi tager den her energi med, som vi måske får af at holde sommerferie. Den her frihed, afstressning, rolig nervesystem. Så der kommer i løbet af de 4 uger, der er i august, en ny video hver uge. Så kommer der også en meditation, I skal lave i den her periode. Det kommer til at handle omkring afstressning og et balancering af nervesystemet. Så hvis man er ligesom mig, har en gang i den, og børnene hele tiden vil have en i sommerferien, så måske ikke ro og afstressning, man lige forbinder sommerferien med, men man måske har brug for den her tid for sig selv efter sommerferien. Så august måneds forløb er til dig, til dig selv, bevidsthedens yoga, som Kundalini yoga er. Jeg håber, I vil være med. Satnam.